Velkommen til Vikello. Vi vil meget gerne hjælpe jer med at kunne præsentere produkter for jeres kunder. Også blandt andet vores nye serie her fra Optistyle. Vi har i lang tid tilbudt prøver, men har lagt mærke til, at mange har ikke en hel væg, de kan dedikere til at kunne vise forskellige folieserier. derfor så bygger vi simpelthen det her lille smarte værktøj eller udstillingsstativ her på Vikello, hvor I kan få det på bestilling. Her der præsenterer vi hele serien med Optistyle. Optistyle det er en designfolie, men det er i, i entry Klassen, så det vil sige, at det kører lidt på pris. Og det er jo lige noget, der er højaktuelt i øjeblikket, hvor mange de spekulerer over, hvor de kan spare, men stadigvæk få en god kvalitet. Det kan bruges som alle andre designfolier til en træer. Det kan bruges øh, køkkener, bordplader, vægge eller hvad man nu ellers synes. Her der får du simpelthen udstillingsinitivet. Det kan dreje. Det har alle prøverne på. En brochure, så man har mulighed for at kunne fortælle om produktet, når, når man viser det. Og samtidig så er der også lige her på, på bagsiden en lille markat med, hvad er det for en folie. Og det er jo super smart, inden man forelsker sig i et eller andet design, at man så også lige nemt kan gå ind i vores webshop for eksempel, og så også bestille det bagefter. Som sagt, så er det på bestilling, så hvis øh, du synes, at det her værktøj, det kunne være noget, der kan hjælpe dig, jamen så kontakt os endelig, så sender vi et eksempel til dig.